Mit navn det er Nick Nørgaard Citroni, og jeg har, er ejer af det her sted inde i København, som hedder Grabs. Og det er en forretning, som sælger selv salater og sandwich. De tre vigtigste grunde for mig til at vælge en stor køkkenleverandør, som så blev Rutri i det her tilfælde, har helt sikkert været i prioriteret rækkefølge service som det vigtigste, prisen som det næstvigtigste og kvaliteten som det tredje vigtigste. Og der synes jeg, at der hvor Rutri skilte sig rigtig meget ud i forhold til de andre, jeg havde i tale, det var, at man kunne komme igennem, og man kunne få hjælp, og man fik svar på sine ting, og der var altid en i den anden ende, som var villig til at hjælpe. Og det synes jeg, der mangler meget i store køkkenleverandørverdenen i dag stadigvæk faktisk. Som alle andre projekter, jeg har været med i, når man køber storkøkkenudstyr, når man åbner forretninger, så kommer der en masse udfordringer. Og det havde vi også her. Grabs er bygget i nogle fredede lokaler med nogle helt specielle mål og vinkler. Jeg tror, at Rutri er ude at tage de her vinkler 3-4 gange for at være sikker på, at det passede. Og der har vi haft nogle store udfordringer. Vi har også haft noget kompressor, som dannede for meget varme osv. Og det er jo der, hvor man så er glad for, at man har valgt en stor køkkenleverandør, som ligger i den ende, hvor man kan få fat i folk, og hvor der bliver gjort noget, og hvor der er god service. Og der blev gjort noget ved det, og der blev taget hånd om det. Nogle af tingene har taget lang tid, men det gør sådan nogle ting, fordi det skal igennem mange procedurer, men alt er blevet løst, og alt fungerer i dag. Jeg vil helt klart anbefale Rutri til andre. Man kan sige, at med den service, jeg har fået, og med de ting, jeg har fået opfyldt, så har jeg fået opfyldt præcis de ting, jeg gerne vil have hos en stor køkkenleverandør. Det betyder også, at når vi skal udvide, så skal vi selvfølgelig videre med samarbejdet med Rutri.